Bjarne, mand. Det hed min sagfører også, dengang jeg var i retten, G. God tid, arme, shababsene, mand. Ikke Bjarne, men Bjarne. Hvad mener du, mand? Når jeg siger, du hedder Bjarne, du hedder Bjarne, forstår du? Jeg er 74. Spurgt, jo. Hvornår har jeg spurgt dig, hvor gammel du er, din fucking kalp, mand? Tid og penge, G. Syng, mand. You can dance, every dance with the man who gives you the eye, let him hold you tight. Okay. You can smile with the man who held your hand in the pale moonlight. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine, go and have your fun, love at sing, but while we apart, don't give your heart to anyone. Så fint, du. Det er rigtigt, det er ligesom Lasse, men det kan godt være, at Bjarne er dansker og sådan noget, det er, ikke? Men han kan godt finde ud af rigtigt, at tone er normalt, forstår du? Tak. Det kan godt være, han er 84 år og sådan noget, det er, ikke? Og det kan godt være, han ikke bænker så meget ligesom Lasse, forstår du? Men manden, han ligger i det tone, Joe. Det er ikke for sjovt, det her. Ewa! Bjarne, bro. Husk lige det her, Joe. Hvis der er nogen fra plejer med, ikke? De snyder i bingo eller banko eller risikospil eller sådan noget, det er, ikke? Husk på os. Vi er her, Joe. Bare ring til mig. Ring til min dodo, G. Den er altid tændt, G. Og lad være med at sige til shorter, hvad vi nu med her, forstår du? Fordi jeg har haft nogle problemer med det der, G. Men fuck det der, man. Bjarne, lad mig fuck, forstår du?